Hvad så alle sammen, og velkommen til en video i dag. I dag så skal vi, jeg ved ikke, hvad vi skal lave i dag. Fuck. Hvorfor er det så stort med de kamera? Okay. Okay. Skal vi spille? Eller jeg tager lige mit hoved af. På kamera. Nej. Nej. Nå, har jeg lavet en aldrig gang. Jeg er ikke så god til engelsk. Street Fight V. Hejde. Yes. Det er lavere. Nej. Start new game. Okay. Hulk Hogan eller Chris. Han er højere. Nej, fuck jeg det. Nej, start new game. Start new game. Pizza lavere. Meget lavere. Kanye West er højere. Lavere. Yes. Jackson højere. Nej, han var lavere. New game. Højere. Ligesom. Lavere. Nej, for satan. Ligesom Benjamin Linsen. For satan. 8000. Højere. 8000. Fuck, de er ikke populære, nogle af dem. Lavere. Slim fast. Cake højere. Det ved jeg ikke engang. Tryk bare for et eller andet. Lavere. Yes. Højere. Godtjent og lære det, det, det. Skylden og det lavere. Maybe later. Ej, Jesus. Højere. Car wash. Åh, højere. Hvorfor? Højere. Colette! Kun 3000! Fuck, det var lækkert, det der. Hvad? Fucking Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke nogen af de her fucking ting.
start new game. Skydive. Det er højre. Hvor højre laver så? Vol. Lavere. Højere. Yes. Og så ligesom. The fuck? Hvad er det for nogle spørgsmål? Det er lige før. The fuck? Why, bitch? Jeg skal nu få min ring. Nej, for USA. Jeg havde sådan nogle gamle dage. Højere. Oh, jeg ved ikke, hvad de her fucking grove ting. Gang. Chris Even, højere. Yes. Light. Alt for helvede. Jeg kan ikke se på mere, jo. Kan der ikke være noget med mig? Yoga boots. Mere end yoga. Yoga er lort. Mindre. The X Factor. Hvor er det en der dansk? Fuck, de var søde, dem der lige der røvhuller der. Højere. 30.000% forskel. For nogen, der er flere mil. Adidas, de der. Det der Adidas. Jeg ved. Det, hvad laver jeg? Cornflakes. Fuck. Jeg gider ikke det her lort mere. Hvis I kan fortælle mig, hvor det her. Fortæl nedskriften. Ja, I sagde. Hør den ned og se. Hvad? Hotmail eller hotmail? Skriv den ned. I sagde, det var højt. What? 300 millioner? Hvad skriver I? Laver os, siger I. Det er korrekt. Hvad siger I? Det er højere. Det hedder ikke ret i. Bitches. Det var smart, den der. Man gider ikke se reklame i en video, hvor der måske også kommer til at være. The Jacksons. Hvad fanden? Nogle gange. Så bliver jeg ret for videre om. Jeg bliver ret for videre om nogle gange. Forvirret. Hvad sker der noget? Hotbox. New York. Hvorfor skulle det ikke det? Lavere. Højere. Lavere. Højere. Grig. Det tænkte jeg vist ikke lige over.
Die von Gries. Ich war jetzt Leo. Oh, ja. VR-Brille. Der ist viel. Sie heuer. Nein, nein. Die Leo. Online-Parker, die heuer. Mindre, jeg havde sådan noget lort. Det er det. Tattoo. Tænker det højere. Laver om. Højere, jeg tænkte det var højere. Reklame igen. Det er jo kun dem reklame, der har været. Undskyld, hvis der kommer fucking reklamer. Og jeg hader det her lort nogle gange. Undskyld, jeg ender ret meget. Hvad det bare? De er lort. Avon. Der er sådan lige Microsoft. Bøjle. Så. Jeg ved ikke en skid. Næste video kommer. Hvor er vi jo? Det er fucking højere det. Ad. Gider ikke. Falls. Der er jo. Fuck. Så vil jeg meget gerne sige farvel. Først. Så siger vi farvel.